derovre, og vi går lige så stille. Ja, og det er dag nu. Så vi har været herude i sygt lang tid. Vi har været her i en uge nu. Så dem. Så dem. Løb! Nej! Løb! Skal jeg bare løbe? Ja! Okay. Så er det. Okay, hvad står der? Jeg har en gun. Kom tæt på. Jeg skyder dig. Så. Det er nemt. Håber ikke, der kommer endnu en. Ja. Der kommer endnu en. Jeg håber, Mathias klarer den. Okay. Ja, Mathias! Wow. Så har vi Mathias. God gamle ven. Fuck, det er godt, vi er gået. Altså, kiggede han på dig, eller hvad gjorde han? Ja. Okay, godt. Jeg skudte ham ved en smoke. Jeg kastede en granat ned i jorden. Men jeg tror, vi er nødt til at hente vores ting igen. Ja, vi gør det. Vi har en shot. Så løber vi den! Kan I se ham? Nej, godt. Jeg tror, vi har levende. Kig, han var træt. Nej, jeg smed den. Jamen, jeg har sat i en smukling. Godt. Som kastmænd. Og den gode med den, det er den også. Og det her stadig går hen, det er der, hvor vi har været i 7 dage nu, altså en uge. Vi har været her. Ja. Og så vi laver bombe. Og den her bombe, den fryser den. Og vi pakker det sammen hver evig eneste morgen, fordi ellers bliver det for koldt. Her har vi nogle guns og sådan noget bomber. Nej, her har vi bomber. Her har vi survival. Nej, det her er survival-stoffet. Og her har vi så vores seng og det. Og så nogle guns, altså nogle pistoler og smoke grenades. Her har vi alt andet. Vi har sådan en kæmpe bomber. Vi er nødt til at tage Jakob op. Hallo I, jeg holder den. Det her, den... Fortæl lige, hvad vi har været ude for den her uge. Vi har været ude for at næsten blive spist og sådan noget. Ja. Vi har nærmest været døde i den her. Ja. Ja, vi har. Fuck, det er hårdt at løbe hver dag nærmest. Ja. Får der også motion? Ja. Jeg tror, vi er de sidste mennesker på jorden. Ja, men de ved ikke, at vi har været ude i en uge. Og der er et monster. Jeg tager vores pistoler og alt det der. Nej, det var survival-stoffet. Nej, det har survival-stoffet. Det skal vi bare. Ja, og vi fandt noget sidste gang vi var her. Lige før den her uge, jeg har den her på mig.
Nej, i går... Her har vi en masse pistoler og sådan noget. Må jeg lige tage den? Jeg skal lige sige noget. Ja, hvad siger du? Det er fordi... I går, der fandt vi et forladt hus, som stadig er i stand, men vi kan godt bo der. Ja. Skal vi gå derhen? Hvad er det? Fuck. Vi er døde. Kan mærke. Kig derovre. Prøv lige at holde den og kigge på telefonen. Kan du se det? Ja. Kan du se, hvad det er? Ja. Altså, den her telefon, vi optager på, den har ikke særlig meget strøm tilbage. Har den ikke? Nej. Hvad mener du? Ja, det kan jeg godt se. Jamen, og den kan også se noget, som vi ikke kan. Ja. Jamen, vi går hen til huset. Huset. Ja, det der hus, vi fandt i går. Mit hjem. Det er skuret. Ja. Fuck. Hallo, det er bare... Altså i går... Altså vi har jo ikke bare været her hele tiden. Det var vores hyggested. Men der var vi har sovet. udforsket. Ja. Men vi fandt vi også et der sted. hvor de bor. Et hus, som er blevet lavet om til et skur. Og der har vi så boet og sovet af det. Med vores mad. Og så har vi selvfølgelig nogle ting her, nogle våben og sådan noget her i. Så vi kan godt overleve herude. Men, Vi finder lige sniperen. har vi survival team? Nej, jeg finder lige med en gas, en granat. Okay. Sådan der, jeg vil lige tage en gas. Jeg tager lige... Jeg har lige fået... Jeg håber ikke, vi skal lige have med gasmaske på. Så har vi gasmaske på. Ja. Har du også det? Ja, godt. Altså, vores gasmasker med. Altså, vi har ikke kun været derovre at have det sjovt. Vi har også haft det herovre. Og så har vi haft det sjovt. Ja. Ja, og her er det de sko, vi har på. Jeg har dem her Jordan, så har dem der på. Ja. Dem her, de her Jordans, de er rigtig gode at løbe i. Men er de gode at løbe i? Ikke så meget. Nå, det er bare godt. Da vi gik hjem skole, der lærte vi meget om kampsport. Ja. Men skolen er Og blevet lige nu revet ned. lige nu går vi til fodbold. Stop morderne. Jeg kigger. Nej, det var bare en. Du siger morderne. Hvis vi ser morderen, så skal jeg nok advare. Ja, jeg har en. Fordi Mathias, han så bare en skraldespand. Ja, det er den skraldespand, der står der. Jeg har en gasgranat klar. Ja, godt. Jeg har det vores kniv. Hvad? Jeg har kniven her i. Hvis han skulle komme, så lover jeg at tage den nu. Ja. Husk nu, vi har også... Så vi har også hygge med at trykke på den her. Knap bare lige her. Vi har også... Det den gør, det er at puste den der. Ja, og vi har også en glatning. Så hvis der er noget, der skal stå. Så smider vi vores survival ting og våben og det her. Vi ved godt, det er ulovligt at have sådan noget. Men det er godt, vi er udforskere, og vi klarer en masse ting. Eksempel være en måned ude i naturen, uden at være på et hotel eller noget. Det klarer vi jo. Ja. Og det her det er faktisk en af det. Og der kan I se, det er nogle gange så er vi derinde og spiller noget fodbold. Vi har faktisk... Vi har mistet vores fodbold. Ja, vi har mistet vores fodbold, men vi har ikke fået fodboldtøj med, så vi er nødt til faktisk at løbe over til vores fodboldtræning. Og og så er vi nødt til at... Vi har så en håndbold.
Ja, og så er vi nødt til at bruge den som fodbold. Og vi spiller håndbold med den. Og så vores plan er så derfra og lige træne lidt, for vi kan jo ikke komme hen til vores træning. Fordi der skal du komme igennem sikkerhed og sådan noget. Vi har ikke lige taget vores sikkerhedsting med. Vi troede, vi havde fri den her måned, men det har vi så ikke. Og så burde den her knap snart virke. Det gør den ikke. Så må vi ligger lige her, mens vi lige hurtigt finder tingene frem. Så fandt vi vores håndbold. Og jeg ligger lige en sikkerhedsting her. Den ringer. Den ringer, når den mærker monsterne. Ja, hvis der er noget i nærheden, så ringer den. Håndbold. Du tager det noget, jeg tager det andet. Okay. Okay. Svært at skyde med, synes jeg. Ja. Lang tid har det. Hvor lang tid har du lige filmet det her? 13 minutter. 13 minutter. Og vi skal helst filme, for folk de faktisk ser, hvor hårdt vi er det herude. Nu skal vi filme. Ja, for der er nogen fra vores hold, som ikke tror på, at den tror på, at vi bare får hjem. Hvad er der sket? Hallo. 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 Jeg tror, han blev sur. Jeg får ham lige hen til camp, der hvor vi sover. Men nu rejser vi videre, og så går vi hen. Okay. Det her, det... Jeg løber.
se. Jeg har lige fået ham hen til vores pæne. Hvad sker der? Nå, hvornår gik vi herhen? Du besvimede. Og så fik jeg dig. Hvornår? Det var, da vi var på vej tilbage. Nå, okay. Jamen, vi skal hjem huset. Ja. Vi har faktisk en mor, som stadig er i live. Men det er ikke hendes hus. Det er her, det er vores hus. Det er et forladt hus, og vi kommer til at snakke med dem, og hvordan de har det, og de har bo i det hus, som der ejer det. Og så, ja, vi er sådan nogle, altså vi udforsker jo, men vi er, ja, vi er også nogen, der går til sport og sådan noget, men plus vi går rundt og hjælper folk, som ikke har råd til at have et hus og sådan noget. Ja. Og så giver de os, hvis de giver os nogle ting, så giver vi dem et nyt hus. Og så tager vi imod det hus, og så får de et helt nyt hus, som er noget bedre. Noget mere fedt hus, end sikkert på et hotel. Men vi betaler. Du kan få et luksushus. Ja. Og så, ja, og så kommer vi til at have et akvarium, de kan se til nu. Men så i et år betaler vi for de ting, de vi har faktisk været herude i 24 timer snart. Ja, altså 24 timer nu. Ja, Men vi er et sted. 24 timer. Vi er sådan et specielt sted, med hvor faktisk er det. Ja. Hvis vi klikker på en knap, som er et eller andet sted her, så er challengen over. Ja, på telefonen her, den specielle telefon, har vi gjort, der er sådan en knap, som gør, at når vi filmer her, så er det helt lyst faktisk. I kan se himlen her, den er helt vildt mørk ved os. I kan se, sådan der er bare meget mere mørk. Sådan ser det ud ved os. Men det her, det er sådan, det ser ud. Ja. Altså, vi er på vej hen til det hus, vi skal. Ser det samme, som jeg ser på kiggetelefonen? Derude. Ja. Kan du se det? Hvem det er? Ja. Det er Norden. Langsomt. Han har set os! Ja. Og så kan vi få et bad, og så... Fordi de giver os 5 ting jo. Kan du huske det? Det var det, vi aftalte. Og så betaler vi for alt det, de skal betale i et helt år. Og så... Vi giver dem hus og alt muligt. Vi giver dem 1 million kroner. Ja. Og så skal vi have et bad. Vi kaster en smukgranat, når vi... Hallo, nej, vi i stedet for 5. Jeg kaster en smuk. I stedet for 5 tager vi kun 1, og det er et bad. Og så Jeg kaster en smukgranat. vi skal kun have et bad. Og så tager vi noget af vores surviving. Jeg skal have flere smukgranat. Og gasmasker. Hvad skal du have en gas? Gasmask. Gasbombe. Jeg har en gasbombe i hånden. Og en... Kast den bag os, Han er der! Jeg kaster den begge to. Godt. Og nu er der en smuk. Og han kan heller ikke se gassen. Jeg tror, at jeg kaster en smuk derovre. Så jeg blander dem sammen. Hallo. Hvad gør vi? Okay. Du skal tænke. Jeg tager en pistol. Jeg har en pistol klar. Her. Tag den her. Så skal vi klare den. Kan du så tager du så lige en RPG? Den klar. Jeg kaster lige en bombe, der skader. Ja. Han er såret. Han er såret. Se, han brækker benet. Ja, han har brækket benet. Han går og hinker sådan her. Sådan her. Run! The monster is epic.
Ja. Det gør vi. Du har din telefon. Du har din specielle telefon. Vi skal over vejen, og så skal vi ind i det hus. Vi skal ind i det hus. Jeg tænker, du er lidt på den her video. Der kommer endnu en, hvor vi viser noget af det, vi havde med. Altså vores mad. Hej hej. Hej hej.